Dem, der er med i dag, det er selvfølgelig en hel masse spejdere, og så er det folk udefra fra forskellige andre organisationer, som har haft lyst til at bidrage, for at de kunne hjælpe os med at finde ud af, hvad det er, øen skal kunne, og hvad det er for en platform, Danmarks Ungdom har brug for. Min vision er, at unge giver unge kunst og kultur og indsigt og udsyn. Om livet, om samfundet og verden omkring os. Så jeg er jo dybt optaget af ungdommen og deres måde at gribe livet an på, og jeg er meget imponeret over den energi og den fællesskabsorientering, der faktisk er i alle unge i vore dage. Og derfor synes jeg også, det er en gave at få sådan en ø, som man kunne kalde Ungdomsø, hvor man kan mødes på kryds og tværs af alt det, man kommer fra i det daglige. Det er en værdi, der virkelig betyder noget. Det vil jeg gerne bidrage til. Ungdomsøen, som det jo nu skal være, skal jo egentlig på sin vis fortsat være en befæstning, som kan være med til at sikre ikke bare København, men hele Danmark i forhold til fremtiden. Den store menneskelige bedrift, som kommer nu, det er jo så også at sørge for, at befæstningsværket ligesom bliver en ungdomsø med indhold. Og på en eller anden måde, så kan man jo gå fra at være en befæstningsø til at være en mulighedsø. Det vi skaber i dag, det er fundamentet for fremtiden. Den nemmeste i verden, det er at købe en ø. Og udover at købe en ø, så skal der foregå en masse ting på den ø, der rent faktisk rykker samfundet. Det er jo det, vi er med til at skabe nu her. Vi har lavet sådan nærmest en kæmpe brainstorm. Vi har skrevet i sådan nogle stikordsformer, så skrev vi en idé, og så sendte vi så vores papir videre, og så var der nogen, der digtede videre på den idé, og fandt ud af, hvordan det kunne lade sig gøre, og så byttede vi hele tiden. Det er jo med at få, både at få kastet en masse bolde op, og så få samlet de rigtige og få gjort det helt konkret. Jeg håber, at jeg får sådan nogle lidt aha-oplevelser. Der kommer mange forskellige inputs, ikke? Og man tænker, wow, det kunne man også bruge til, man får nogle idéer og muligheder, man ikke lige selv ville have kunne tænke. Og det er jo lige præcis det, som det går ud på i dag, at vi er en masse unge mennesker samlet ude på øen og skal bruge alle de forskellige kompetencer, som vi har, og få udnyttet, at vi har mange forskellige idéer og for mange forskellige vinkler, og på den måde få de fedeste og vildeste og største idéer for den her ø, så vi kan få skabt en fælles vision.